Det var et land, fladlandet. I en lille by, der hed Ravnskov. En ganske normal by, som så mange andre. Jeg kan ikke bruge de her halvovertrukker. Hvad skal jeg med din pengekrone? Det er ikke det, du gav den til mig. Jeg vil ikke have det gjorde vi da i hvert fald dårlige penge. Det er sgu da din kælling, jeg synes, der har givet mig de penge der. Okay. Du kan ikke få noget mad her, din tøllebog. Klamme! Du dømmes, de har nok røv. Men det var ikke ved, da elverne overtog det meste af det, og de eneste, der kunne holde dem i skak, var vætterne, der stille og roligt også kom tættere på. Men de var lukket ud af elvernes sej, der var bundet over Ravnskov. Lige siden har byen aldrig været det samme. Strid mellem folket. Folket har været nødt til at arbejde for elverne, og i skoven kan man ikke længere føle sig sikker, da røvere er begyndt at dukke op bag træerne. Så byens præst besluttede sig for at bryde sejlet. Det var her, han første gang blev hyldet af folk. Det var her, han første gang indtrådte i den skib. Det var her, 50 års lykke fra Fladland startede. Det er de færreste, der ved det den dag i dag. Nu står vi så her igen. Og det er pludselig gået op for mig, hvorfor vi står her igen. Vi står her, fordi det er på tide at starte forfra. Det betyder at begynde forfra igen. 50 års lykke venter igen. Kalmaren serum. Fortman serum. Oraklerne, vi påkalder jer. Vi hører jer. Kald på vores guder. Kald på tvillingerne af vandringsmand. Kalmaren sangdonado. Tre dele er igen forenet, og det er på tide at genskabe kronen. Vi bryder nu magiens sejl op, det der forbinder verden. Fladlandssagaen.